Hvis et menneskeligt væsen, der er belastet med arvelige anlæg, nu engang er født, skal han have ret til at leve og glæde sig ved tilværelsen, så vidt han kan. Men en ret skal han miste, nemlig at overføre sine mangler til efterkommerne, og på den måde at forevige og mangedoble ulykken. Vi behandler undermålerne med al omsigt og kærlighed, men forbyder ham blot til gengæld at formere sig. Vi havde det jo godt over på Sprogø, du. De er så meget gode. Gud, det må sgu da være mig, der ser på hesten. Det kan da godt være. Nå, det er Stine. Så tror jeg nok, det er Vera. Og så er det Søren, og så er det Elly, og så er det Fischer. Og så er det mig. Jeg står om bag ved Fischer. Der. Ja. Ja, det står jeg. Det var let åndssvage voksne kvinder, der kom til Sprogø. Kvinder uden særlige komplikationer. Keller, han skabte et miljø for disse kvinder, hvor de kunne færdes frit. Det var et alternativ til en lukket institution, og det må man jo sige var en fordel. På den anden side var det der selvfølgelig en belastning at skulle være i en institution på ubestemt tid. Haha, lille Pippa. Skal han have mig? Hvad? Skal I have noget mad, Piper? Jeg tror det. Jeg kom hjem fra far og mor af. Fra lille af. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kom hjem fra. Og der. Den eneste her, det er jo min lille søster, Ebba Viola Nielsen. Hende beholdt de. Men jeg kom på børnehjem. Og hvorfor, det ved jeg altså ikke. Jeg var jo ikke ret stor, jo. Så jeg kan jo ikke sige det, hvorfor jeg kom på børnehjem. Fra far og mor. De kunne vel ikke have mig, jeg ved ikke, hvad det var for noget. De havde vel nok af Ebba Viola Nielsen. Hende havde de vel nok af. Så de skulle da lige glade med mig jo. Det ved man jo ikke, vel? Moralbegreberne, kan jeg sige, var jo anderledes på det tidspunkt. Hvis en kvinde havde skiftende partnere, så regnede man med, at hun var prostitueret. Og hvis hun så samtidig var dårligt begavet, så blev hun inddraget under ansvar i forsorg og optaget på en institution. Og hvis hun flere gange bortgik fra institutionen, så blev vi anmodet om at tage imod hende. Jeg kom på Sprogø, fordi at nede i Brænding, at jeg stak af sammen med en anden pige, sammen med to mænd, nede fra Brænding. Vi kom ikke længere ind til Lillebæltsbroen. Så kom politiet fra Fredericia. Og så blev vi sgu stoppet der, du. Det er 38 år siden, jeg har været her sidst. På Sprogø. Fuglene har vi altid haft, men jeg kan ikke huske, hvad det her. Jeg glæder mig til at se Fischer. For det kunne være rart at komme til at snakke med ham. Goddag og velkommen. Ja tak, det var da pænt. Goddag og velkommen. Jeg savner dig. Gør du det? Ja. Hvor søren er den store krampus blevet af, Fischer? Ja, det ved jeg ikke. Den der høje ind, du vinder fra gulvet. Kan du kende goddag mig? Goddag, Fischer. Og velkommen. Jo tak skal du have. Jeg har en lille pakke til dig. Tak. Det er jo så mange år siden. Ja. Du ligner jo egentlig dig selv. Ja, ikke? Jo. Ja. Og nu er jeg også snart gammel. Ja, ja. Ja, men jeg er alligevel den ældste. Ja. Jeg bliver 69. Ja. Jeg bliver 70 til næste år. Men jeg kommer jo også op af, du. Ja, ja. Ja, men det kan jeg ikke blive ved at være ung. Nej, det kan vi ikke. Nej, men skidt med det. Ja. Bare man har det godt. Ja, ja.
Det er hos dig. Ikke? Ui, jeg er glad for at se jer igen. Ja, kunne du kende os? Ja, jeg kunne godt kende dig og Fisker. Kunne du det? Ja, det kunne jeg da godt. Ja, jo. Det kunne jeg godt. Vi kom herover i 1953. Det var hårdt for mig til at begynde med. Man var måske for lige med pigerne, fordi man ikke var ældre, men altså, jeg havde altid fået det til at køre. Men eftersom tiden gik, så fik jeg også mere fat i det, og så lærte jeg jo også selv, hvad det var, vi skulle lave. Det var køkken og strygning og vaskning og rengøring, plus aftenvagter, hvor man sad og hyggede sig med pigerne. En hverdag begyndte klokken 7 om morgenen, eller 7:15, hvor det blev kaldt op. Og så spiste vi morgenmad klokken har været 7:15. Jeg kan ikke huske det helt sikkert. Og så sang vi morgensang. Vi havde et gammelt tredje orgel, som forstanderinden sad og spillede på, hvor vi alle sammen stod omkring hende og sang i Østen stiger solen op. Vi prøver at gå ind og kære her. Ja, det du går ind først, Adel, ja. Så ser vi. Nu er det min tur til at gå ind først. Ja, nu kan du gå først, ja. Nu kan jeg gå først, så kan du komme bagefter. Så kan vi se på, hvordan det er. Ja, så kan vi se på, hvordan det er, hvordan det ser. Og så mindes gamle dage. Ja, det skal vi. Ja, ja. Vi skal minde de gamle dage. Det er vi nødt til. Med hesten og køerne og grisen. Det er rigtigt. Vi havde, der var et dør ud der, og så havde I jo et lille omklæde. Kan du huske, der var et lille omklæde? Ja. Vi har så en lille omklædningsrum her. Ja, vi skulle altid skynde os hjem fra marken, når vi blev klædt op. Ja. Og vi skulle ind og spise. Og nu, når du ser, der er to færger, de krydser hinanden, sagde så. Så er det middag, og så kan du gå hjem, sagde Fischer. Ja. Så var det middag, så kunne jeg gå hjem og klæde mig om, kjole på og sådan. Og det. Så skulle jeg have mine kobberbukser af og det er det. Så har jeg kjole på og sådan noget. Så kunne man gå ind og spise. Jeg var ude og nu persille hver dag. Så lå jeg ned på min knæ og nu persille. Så jeg havde persillen derovre at lave til daglig. Og så havde jeg hvidkål og rødkål, jeg også skulle hakke om morgenen. Det skiftede vi tre piger og til at må ude hos hestene. Det er jo mit arbejde til hver dag. Jeg har jo også været på sygestuen derovre jo. Jeg har sygt natkjoler derovre på trøjemaskinen. Det har jeg jo også gjort. Jo. Vi har både symaskine og løber, vi har på borden derovre. Dem har vi selv vævet. Det var en praktisk oplæring. Oplærer dem altså i for eksempel køkkenfunktioner, rengøringsfunktioner. Der var et vaskeri, hvor de arbejdede, og så var der et landbrug. Nogle ville gerne ud i landbruget, simpelthen. For de magtede måske ikke rigtig det på sygestuer, vævestuer, køkken osv. Og så var der jo måske lidt, hvis de var lidt utilbenet, så det var godt at komme ud i den friske luft, jo ikke det. På den måde så vekslede vi jo lidt imellem, ikke? Og Alvira der kom jo ind som angal, kan vi sige, ikke? Eller noget i den stil. Altså dem, der beskæftede sig med hesten og den anden med dyrene. Og så hjalp de andre bare til i alt forfaldet, som vi kalder det ved landbrug, forfaldet arbejde. Og jo, jeg havde det da godt nok, Havre. Ja, det synes jeg da også. Jeg kunne da godt lide at være hos dig. Vi havde da mange gode. Jamen, vi havde da mange gode der. Ja, det havde der. Det havde det. Det synes jeg. Ja. Nu må vi ind og kigge. Om vi kan se noget af det gamle. Ja. Nu må vi se.
Men, det er noget at kigge på. Ja, jamen, der er jo så meget forskelligt. Ja, det er så meget forskelligt. Det er nogle ting, det var der ikke dengang vi var. Nej. Du kan nok huske dengang, at laden brændte. Ja. Men det er også en af byerne, hvor der laden brændte. Ja, det var noget værd noget. Ja. Det var noget kedeligt noget. Ja, det var Stine, det gjorde det. Var det, ja. Det har været en reaktion imod de foranstaltninger, som man traf på deres vegne. Ja, skal vi lige op og kigge herop? Ja, se om der er noget, vi kan huske. Ja, det kan jeg har ligget op en gang. Hvorhen? Herinde? Ja. Har du været herinde en gang? Ja, det er uartigt. Ja, var det uartigt, pige? Ja, det er uartigt, pige. Hvem laver sådan noget som det der? Det er jo ikke mig. Hvad? Det var ikke hvad mig, hamrede de med? Var det madskålen? Ja, det var det nok. Og så kom jeg med havgrød til, og uden sukker og sådan noget. Det. Og så uden alt det gode? Jeg var herinde i 8 eller så var det 14 dage. Ja, jeg tror, det ikke var mere end 8 dage. Ja, det kan godt være, det var 8. Ja, jeg tror ikke, det jeg var så længe. Jeg lå herinde, du. Ja. Du var en værre en. Ja, jeg var en værre bølle. Jeg var en bølle. Ja. Du har været god nok, var du ikke? Jo, jeg var god nok. Jeg skulle bare gemmes lidt en gang imellem. Ja. Men alt skete det meget godt, du. Jeg har også engang været spændt over på arme og ben, mave, du, en gang. Ja, jeg ved ikke, hvad der var, jeg lavede. Det kan jeg ikke huske. Jeg har nok været utærlig dengang, jo. Men vi blev der gode venner igen, så det kom ret hurtigt over igen. Så jeg kom ud, og jeg kom over til Fisia igen. Så det var hurtigt overstået. Jeg ved ikke, om jeg lå 14 dage dog. Det tror jeg nok. Så kom jeg ud igen og sige om undskyld til privilen, du. Og så kunne jeg få tøj på og komme ud igen, ikke? Ja, så var det jo overstået, jo. Jeg synes, det simpelthen var synd. Men sådan var tiden dengang, at de ville, hvis de havde lavet et eller andet. Men det var ikke os, der bestemte. Jeg talte med min chef i Bregning om det, og han sagde, at det var forstanderindens ansvar at bruge dette betænkningsrum, hvis der opstod en akut situation. Men jeg måtte indrømme, at jeg brød mig ikke om det. Men en gang, der var jeg jo tierne dengang. Jeg blev sgu så kaldt på dem, du. Dengang, at de kom med havgrød til mig ugen, jeg blev sgu tosset. Og ved du hvad? Og de nåede sgu ikke rigtig at komme ud, du. Og ved du hvad jeg gjorde? Jeg blev sgu tosset i hovedet, du. Jeg tog sgu den, det var sådan en blik, man spiser af. Det var ikke sådan rigtig tallerken. Jeg tog den og kyldede den efter dem. Og røg ned ad trapperne, og de fik det lige på tøjet, du. Du kan så med tro, og de kom ud og fik låst døren, du. Ja, de fik sgu travlt, du. De fik det sgu lige hovedet, inden de fik lukket døren, du. Sådan har jeg været en gang, du, derovre. Og det kan jo ske, jo. Man kan jo blive harfus en gang imellem, du. Det kan ske, ikke? Men det var også kun den ene gang. Altså gør man jo ikke sådan noget, for det kan man jo være bekendt og smige mig efter funktionerende. Nu. Det kan man jo. Men det var jeg jo ligeglad med. Dengang var jeg jo ligeglad, jo. Jeg synes, det er udmærket, at man har hørt op med alle de ting, som man foretog sig dengang, som virkelig var kritisable efter de forestillinger, vi har i dag. Men som var naturlige på det tidspunkt. Jeg har haft det meget godt derovre, du. Selvom nok det er jo lukket og skidt værre med det, når bare man har det godt, ikke? Ja, når vi er fri, ude i marken og sådan noget, det. Så gik vi og samlede mågeæg, og vi solgte dem til kursører. Jeg fik lige samlet, jeg kunne få et par sommersko ud af de penge, jeg samlede til mågeæg. Ja. Så kunne vi jo købe, hvad vi ville have for pengene. Og så kunne vi jo skrive papir, konvolut og frimærker, hvis vi skulle skrive til nogen. Vi havde vores frihed alligevel, vi kunne gå på øen og gå en tur på øen og ud og kigge os om, og det ikke. Så havde vi jo vores frihed alligevel.
Friheden, det var et hus, der var ude på enden af øen. Og derude, der holdt pigerne jo ferie ude, fordi pigerne kom ikke i land. Fordi de kom ikke hjem til familien, mens de var her på Sprogø. Vi brugte det som sommerhus, ja. Det var samtidig, at nogle af pigerne var derovre, så på, i friheden, så kunne vi gå ned og lave noget mad. Og enten lave frikket, enten lave pandekær, eller lave de her, hvad nogle her, æbleskiver og sådan noget. Vi kunne lave mad dernede. Ja. Vi havde sådan, vi kunne lave mad dernede. Vi fik jo gramofonplader og fra kursører af. Vi kunne bare tage, hvad en vi ville have. Så kiggede vi dem lige igennem, hvad en man ville have. Nej, nu skal vi altså prøve den der. Den skal vi have. Så en gang siger, ved du hvad, nu tager vi træskovalsen, og den er så god, og vi danser efter træskovalsen. Og hubla og jubla, spidt ud med venstre lår, og det skal hopse og glanse, når træskovalsen går. Åh, den var så god. Den kunne vi altså godt lide, den træskovalsen. Og så hubla og jubla, spjæt ud med venstre lår. Der skal damp på og tramp på, når træskovalsen går. Hver danser med sin pige, selv Lars Smed er kommet ud. Han svinger med til Marie og sveder som en stud. Min storsøster, hun stak af med mig, du. Så kom jeg hjem til farmor. Det var det ikke mere end et øjeblik, du. Så kom politiet sgu og hentede mig. Så kom de sgu og hentede mig igen. Anja. Kom her. Hvad ved? Det var sådan, så glemmer du da. Men vi var altså til fars begravelse. Det var vi altså, du. Og mor har lavet sådan en fin kors med, jeg ved ikke, om du kender de her, de her blomster, det her, det er ikke alt på violer, sådan nogle store røde blomster. Og det er sådan ligesom helt busk med dem, du. Og der har mor lavet sådan en fin, fin kors til min far, og den sagde oven på kisten. Sikke en flot kist. Nej, hvor det er jo flot, hun har lavet der med det. Min lillesøster opdagede ham op på loftet, og der med det. Og hvis ikke min lillesøster havde taget fat i mor, så var hun sammenfaldet ned ad trapperne, fordi Gud, sagde min lillesøster, der hænger far. De var da selvfølgelig interesseret i mænd på samme måde, som andre unge piger er i dag. På Sprogø havde de jo ikke nogen mulighed for at træffe mænd. I den tid, de var på øen, der fik de ikke stillet deres seksualitet. Nej, du går først. Ja, hvad var det? Det var herinde, du. Det var det første sted, Carlo han kom. Ja. Og hvad afleverede han herinde? Ja, hvad afleverede han herinde? Kærestebrev. Ja, det er sammen der fra en Andersens kontor. Ja, der var kommet kærestebreven og breven kærestebrev. Og jeg havde også en kæreste, jeg skrev til i Sorø. Ja. Vi må ikke, hvis man har en kæreste. Han må ikke komme op og besøge os. Han må skrive til os. Og vi må skrive til ham. Og vi må skrive efter avisen efter en kæreste, hvis man vil. Og jeg havde fået en op fra avisen. Og jeg fik også fine, flotte brev fra ham. Det var en fra Sorø, kan jeg huske, jeg fik brev fra ham. Og jeg fik pakker fra ham. Jeg ved ikke, hvor de brev er hen. Jeg tror, jeg smidt dem væk, tror jeg, for længe siden, du, for jeg gemte jo på dem. Du. Det var en internering,
Og jeg synes, det må have været svært, også fordi de ikke havde en hyppig forbindelse med deres familie. De breve, de sendte, de blev læst, og ligesådan de breve, de modtog fra familien, de blev altså også læst. Det hørte bare med. Det gjorde man i alle institutionerne. Og moren, de fløj jo overhovedet på os, du. Og når vi tog æggen, jo, det var de jo ikke meget, for vi tog deres æg. Jeg blev staliseret, så jeg kan ingen børn på. De sagde til mig, din mor har skrevet under, sagde de. Men så en gang jeg kom hjem til min mor, så sagde jeg jo det til min mor, har du skrevet under på, at jeg skulle staliseres, mor? Nej, sagde hun så, det har jeg aldrig gjort. Så har de løgn af for min mor, du. For mor sagde, at du skulle ikke have været steriliseret, sagde hun så. Det skulle du ikke, du. Sagde hun, du skulle have lov at få et par børn, sagde hun så. Du skulle ikke steriliseres, du. Men jeg blev sammen steriliseret, du. Det gør jeg. Børnetallet indskrænkes mere og mere af befolkningens overklasse og middelstanden, mens det allerlaveste lag, derunder forbrydere og undermålere af enhver art, formerer sig stærkere og stærkere. Det er ikke rigtigt i det store hele. Svagt begavede mennesker, de er ikke så fertile eller så frugtbare, som man tidligere har sagt. Og frygten for, at åndssvage i almindelighed er kriminelle, den er fuldstændig uberettiget. Pludselig skulle de åndssvage steriliseres. Det var lidt af tyskerånden, der kom ind. Det må jeg indrømme. Det har jeg aldrig skænket en tanke. Jeg kan da godt sige, at jeg følte det som en lettelse, da vi holdt op med at foretage sterilisationer. Og jeg synes også, det var en lettelse, da vi lukkede institutionen. Sterilisationen kan medføre mere frihed, i det de anstaltsanbragte kan slippes løs efter operationen, da de jo så ikke længere udgør nogen fare for samfundet og efterslægten. Vi fik jo mange henvendelser om piger, fordi vi havde jo godt ry med, det var dygtige piger. Så kom et brev, og så snakkede vi om, hvem der kunne egne sig til den plads, og det var vi så enige om, det kunne den godt. Og så tog forresten ind først ud og snakkede med manden. Og så fandt hun så, det var i orden. Så blev pigen spurgt, om hun noget, hun kunne tænke sig. Og så var hun med ud at se det. Og så var det bare ja. Ej, nogle gange sagde jeg, der ville jeg fandme ikke ud. Men altså, for de fleste gange, så var det ja. Og så skal vi ind og se, hvad nummer dit tøj. Om vi kan, du kan huske det herinde. Nå, det er tøj nu måske. Nej. Kan du huske, vi havde tøj så denne? Ja, de hang derovre. Ja. I dagvis blev der pakket tøj, sygt ny tøj og nye kjoler. Og undertøj havde vi hjemme, der blev pakket. De fik 6 af hver. Strømper og det hele blev pakket i en kommode. Det fik de mere fra. Brun Andersen derovre, hun skaffede mig en husbestyrelsesplads herude. Og så sagde hun til mig, hvis ikke du kan være her, sagde hun så kan du ikke være nogen steder. Så kan du ikke være nogen steder, sagde hun så. Og nu har jeg da været her, mens han levede sammen med ham i 24 år. Han døde i 83. Jeg savner ham da også endnu. Det gør jeg da. Og det bliver jeg da ved med, så længe jeg lever. Så bliver jeg da ved med at savne ham. Det gør jeg. Ja, vi var ligesom kærester. Det var vi da. Vi havde det da godt sammen. Vi lå sgu da også i seng sammen, mens jeg var ung, mens jeg boede hos ham. En gang imellem, du. Det gjorde vi da. Hvis jeg var trængende, du. Så lå vi sgu da også sammen. Men det var sgu ikke så tit, jo. En gang imellem, jo. Nå, kom så, Tanja. Nu går vi. Jeg er alene, jeg har kun Tanja. Det er mit barn. Ellers har jeg ikke nogen. Jeg kunne godt tænke mig at have en dreng og en pige, du. 2 børn kunne jeg godt tænke mig. Ja, det kunne da være meget sjovt at have et par børn. Så er man da ikke alene, og så kunne børnene da komme hjem og se til mor, ikke? Ikke? Det er jo da meget godt, jo. Hvis man har et par børn, jo.
Men når ikke man har nogen, så er der jo ikke noget at gøre ved det. Så kan man jo ikke det, når ikke man har nogen. Så er der ikke noget at gøre der, vel? Det er det jo ikke, du. Der ligger tråd i øjet. Det er der, hvor mor hun var.